Hej. Velkommen til Emily and Kathy Foundation Television. Hej alle sammen. Hej, jeg hedder Emily i Og virkeligheden. Jeg hedder Katrine. Og vi har startet Emily and Kathy Foundation Television. Og det er en lidt sjov historie med navnet. Fordi det er åbenbart ikke alle, der lige kan udtale vores navn rigtigt. Så hvorfor ikke bare gøre det nemt for alle? Ja, så derfor hedder det Emily and Kathy. Og det er stadig på en helt forkert måde, men det er jo bare lige valgt at gøre, så det er også lidt sjovt. Vi har startet organisationen, fordi vi var et halvt år i Uganda som volontør og kom hjem for 1,5 måned siden. Og nu kom vi hjem og synes, at det var lige lidt stramt at være i Danmark. Der var rigtig mange ting, vi ikke lige kunne overskue, så vi valgte at starte en organisation. Ja. Vi vil tilbage til Uganda, gøre noget ved alt det, vi har set, og gøre en forskel og få alle danskerne med til det. Nu var det jo så søde at hjælpe med skoprojektet, hvor vi samlede mange sko i hvert fald. og der kan man faktisk lige kigge ind på vores Facebook-side, som hedder No Filter. Og det står også lige below. Ej, vi skriver det lige i beskrivelsen, så kan I eventuelt tage et kig forbi. Og vi har lavet en hjemmeside, der hedder emilyandkathy.wix.com/emilyandkathy. Og det er virkelig et virkelig navn. Men det kommer snart til at hedde noget andet, men vi skriver det også bare lige nedenunder, så er det lidt nemmere. Og bare tjek hjemmesiden ud og tjek vores projekt ud. Vi er stadig i gang med at få sat det hele sammen. Det er et rimelig større arbejde at lave en organisation, end vi troede, så der er lige lidt ekstra at gøre. Men det bliver snart gjort færdigt og gjort ordentligt, så at folk kan støtte og hjælpe på den måde, de har lyst til. Og altså bare, det vil være fantastisk, hvis I vil dele og sprede og like, og hvis I kender nogen, som synes, det kunne være mega fedt, så bare ring til os. Det kunne være rigtig, rigtig fedt, og vi er totalt klar på lidt af det hele. Yes. Og ja, vi håber bare, at I vil følge med, og selvom det er lidt akavet. Men bare gør det alligevel. Ja, det bliver sjovt og forskelsgørende. Ja, og vi vil bare gøre organisationen åben for alle. Altså folk skal se alt. Ja. Hvad det indebærer. Også mærkelige videoer fra os. Så. Men altså, held og lykke med det. Ja. Hej hej.